Men er den bær? Ja, så hold din kæft. Bær til. Bær. Du har hacket. Er det uafhængigt med det der? Nej, sgu da. Jo, du har. Hej, nej. Jo, sig det. Du har. Ej, bær, hvad hedder det? Mig? Ja, hvad hedder det så? Åh! Lol! Det hedder et eller andet L M A. Så du har hack på? Ja, sgu da. Okay.